Maria, tillykke med tredjepladsen i dag. Tak skal du. Men der bliver der lidt dramatik derinde. Fortæl os, hvad der skete. Jamen, der sker det, at da jeg skal ride ind i den første fritrav, der sker der en masse larm rundt, da jeg kommer rundt i hjørnet. En, der kommer kørende med en vogn med nogle glas på, tror jeg. Og Ludovic, han er følsom nok, så han reagerer med at vil løbe afsted. Ja. Og så forsøger jeg at redde det og finder også traven igen, og så løber den afsted igen og hører en ny lyd. Ja. Og så ringer dommeren med klokken og siger til mig, at jeg må ride om. Altså fritraven må jeg lave om. Ja. Og det er jo helt vildt. Det sker jo ikke sådan lige. Nej, det er ret usædvanligt faktisk, at dommeren gør sådan noget. Men hvad tænker man sådan lige nu? Altså, jeg må ud og købe en julegave til hende. Det var det første, jeg tænkte. Ej, jeg tænkte nok ikke så meget. Mm. Jeg sagde bare tusind tak, og så red jeg videre. Ja. Jeg havde mit at se til. Ja, fortæl os lidt mere om dit ridt, fordi du kom jo ret flot igen. Jo, tak. Altså, jamen, jeg havde egentlig en rigtig god tur, og han var meget spændt i dag og påvirket af alt. Der var mange lyde derinde i dag i forhold til i går. Jeg forsøgte bare at redde det så godt jeg kunne, og han holdt ro og lyttede til mig så godt han nu kunne. Så alt i alt synes jeg det var rigtig godt. Jeg er meget tilfreds. Hvad er planerne med ham sådan fremadrettet? Jamen nu planerne er, at nu skal han stille og roligt videreuddannes. Han er ved at være godt på vej til Grand Prix. Han mangler bare stadigvæk lidt styrke. Han er meget stor hest. Og laver Pierre for Passage godt, men han mangler styrke til at kunne sætte det sammen hele endnu. Ja. Hvornår kan vi se den, tror du? Jeg håber i starten af det nye år, at han er ved at være der. Det vil vi glæde os til. Tak. Tak, det vil jeg også.